op, og jeg begynder at turnere med Liam, sagt. Og jeg kan huske, en af de første gange, jeg er ude at spille med Liam, der skal vi spille i Viborg. Og vi bliver indlogeret på sådan rigtig svedigt, altså så svedigt, som et hotel kan blive i Viborg. Og, og vi får et værelse hver. Og inde på mit værelse, der er der sauna. Det er ikke, hvorfor Liam ikke fik det værelse. Men det fik jeg. Der var sauna. Og det er sådan, når man kom ud på badeværelset, så var der sådan en glasdør, og så kunne man gå derhen, så var der en sauna derinde. Og vi tjekker ind, og vi går tager ned, hvor vi skal spille, tager ned og spiller showet. Og efter showet, så går vi på druk hele natten. Og kommer hjem til det her hotel klokken lort om morgenen. Og det er lige der, vi beslutter os for, nu skal vi i sauna. Så skal den prøves, den sauna. Og det er midt om vinteren, så vi går ind i saunaen i vores kæmpe store dynejakker. Sætter os ned. Tænder på svinet. Der sker der ikke en skid. Der sker ikke noget, vi sidder og kigger sådan. Lige at man kigger på ham, så siger han, så er der ikke, der sker noget. Jamen, det er sådan, på at det er der mange, der griner. Men på at det er sådan Liam lyder, når han er fuld. Liam har ikke været fuld i 15 år eller sådan noget, så I må tage mit fucking ord for det. Sådan lyder han, når han er fuld. Eller sådan lød han. Altså, sådan siger, så er der ikke, der sker noget. Jeg siger, nej, så jeg fandme da heller ikke. Jeg siger Liam, jeg tror, man skulle putte vand på. Altså, det er sgu rigtig nok. Det har jeg da set i svømmeren. De står der, psss, ud over der. Kigger vi lidt rundt. Der er ikke noget vand herinde. Nej, der er ikke noget vand herinde. Det er der ikke. Ingen af os, der tænker over, lige om på den anden side af den glas, der er der en vandhane. Vi sidder sådan lidt. Hvad fanden skal vi gøre? Vi har ikke noget vand. Så siger Liam, ja, den er. Og, og der vil jeg godt lige sige, jeg ved ikke, hvor man får fat i en flaske gammel dansk klokken 3 om natten i Viborg. Men lige om han hiver en flaske gammel dansk ud af inderlommen. Jeg siger, ja, den er. Så er sgu den, vi bruger. Altså, tømmer vi den der flaske gammel dansk over den der fucking sauna-ovn. Og jeg forventer, da den bliver tømt over, så forventer jeg, at jeg skal høre, siger ikke noget. Siger bare glok, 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 glok. Drøber sådan lidt ned i bunden, så ned på gulvet. Sådan, oh. Sker der stadig ikke noget? Nej, der sker fandme stadig ikke noget. Man. Sidder vi der lidt, og siger lige, jeg tror, jeg går i seng. Tja. Fucking godt valg, homie. Det gør jeg også. Så må vi gå ned i morgen og klage over, at deres fucking lortesauna ikke virker. Så jeg går ind, lige om går ind på sit værelse, jeg går ind på mit værelse, tager tøjet og lægger mig i sengen, og så skal lige sige, at jeg er blevet fucking fuld. Altså, også fordi jeg drak også lige lidt den der gamle dans, før vi begyndte at stå tømme nu. Så jeg er blevet virkelig stiv. Jeg er blevet sådan stiv. Jeg ved, den er, når man lægger sig i sengen. Og så snor lortet bare rundt, mand. Ikke? Det er både sengen og værelset. De snor hver sin vej. Og jeg prøver endda der med sådan at lægge mig på maven med ansigtet ned i puden. Sådan, ved. Man skal ligge sådan der. Det hjælper ikke en skid, mand. Det snor rundt. Og det sidste, så må jeg konstatere, jeg skal brække mig. Så sidder jeg og tænker, er det nummer to historie, og det er nummer to historie om bræk? Ja. Det er sådan, vi ruller her i aften. Så jeg siger, jeg skal brække mig. Og så går jeg ud på toilettet og begynder at brække mig. Og jeg ved nok, når man brækker sig, så brækker man. Og så trækker man vejret ind gennem næsen. Så jeg brækker mig. Jeg ved ikke, om I nogensinde har lugtet stik gammel dansk. Men sådan en saunaovn der, den skal åbenbart stå og varme op. Det er ikke bare ligesom brødrester, du bare tænder, og så begynder den bare varme. Det er sådan, det tager noget tid. Nu skal jeg da same lov for dig at komme i gang i dyret. Og så prøv at sådan et stik gammel dans der. Det lugter så klamt, at man ikke engang kan overskue at stå og brække sig i lugten. Altså, jeg står med mit ansigt sådan et stykke her fra mit eget bræk og tænker, hold kæft, det stinker, det der stik gammel dans der, mand. Lad mig komme ud herfra. Så jeg spæner ud ind på værelset og skal finde et andet sted at brække mig. Og så over ved min seng, der er der et vindue, så løber derhen, åbner vinduet, brækker mod af vinduet. Helt vildt meget. Jeg brækker mig, som jeg aldrig har brækket mig før. Hvor jeg behøver ikke engang række hovedet ud af vinduet. Jeg kan bare sådan stå inde og bare ud af vinduet i sådan en stråle. Lukker, lægger mig ned, lægger mig til at sove. Så næste morgen, eller formiddag, der bliver jeg vækket, at det banker på døren. Og så går jeg ud og åbner, og så er det Laura, som er vores tourmanager på den her tour. Sød pige, der arbejdede for Virgin Records. Og hun blev sat til at passe
pas på dyrene i den weekend der. Og hun havde fundet ud af, hvad der fik mig og Liams motorer til at snore. Så hun stod glad ude foran døren med sådan en hel pose fyldt op med sådan noget, fandet det, Bacardi Ice og Smirnoff Breezer der. Sådan der. Se, hvad jeg har købt. Ja, nej, kom indenfor, Laura, kom indenfor, kom indenfor. Så hun kom ind, og jeg åbner en ice, og jeg begynder at sætte mig til at sidde og drikke der. Så siger hun, ej, Niels, ved du, hvad der er sket i nat? Nej, det ved jeg ikke, men det lyder da bestemt, som om det er noget, jeg rigtig gerne vil vide. Så fortæl, fortæl, fortæl. Så siger hun, der er kraftedme med en, der har brækket sig på vores bil. Nej! Nej, Laura! Det er, jeg er der allerede. I er der allerede. Jeg havde ikke regnet den ud endnu. Jeg havde ikke regnet. Jeg sad, ej, det er der kraftedme der ikke, Laura. Prøv, hvor fanden parkerer man sin bil hen i Viborg, for at der kommer nogen og fucking brækker sig ud over den? Den holdt lige herude på hotellets parkeringsplads. Gjorde den det? Går hen og ruller gardineren for, står og kigger ud over hotellets parkeringsplads. Åbner vi vinduet, kigger ned, der er en fin tom plads. Og der er ikke nogen brækklat. Jeg siger, Laura, jeg tror kraftedme, det er mig, der har brækket sig ud over vores bil. Jeg vil ønske, at jeg kunne sige, at det var både første og sidste gang, jeg brækkede mig på min turbus. Det var det ikke. Det var den eneste gang, der var værd at fortælle om. Tusind tak.